Yeah, can take the comes on, one box.
Det hænger meget højt. Ja, det ligger sådan lidt, men det er sgu den. Han har 20 bøflet. Næh. Den er med. Ja, i stue. Ja. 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 Nå, det er ikke derfor, vi er her. Men jeg er kun en fremmed, når jeg ikke er sammen med jer.
vi kommer om et halvårsdyr. Vi skal gå, som vi skal. Vi vil helst have været danske, men I har ikke we
Strandepølse med løg.